Hvorfor kan jeg ikke høre mig selv? Det skulle da fucking nederen. Hallo? Volle? Okay, jeg kan høre mig selv. Hallo, hvem er vi igennem på telefonen? Partygirl. Hej Partygirl, hvordan har du det? Jeg har det stille og roligt. Derfor kan jeg ikke høre mig selv. Jeg er ikke skruet op på mig selv. Fuck my life. Hvad er Partygirl? Hvad laver du i aften egentlig? Jeg tænkte på, om vi skulle på date. Hvad? Jeg tænkte, om vi skulle på date. Hvorfor? Bare sjov. Ej, jeg har faktisk overvejet at date dig væk til, til Benjamin her, vi har her i studiet her. Altså Benny. Hvad? Jeg har overvejet at date dig væk til Benny her i studiet. Jo, det har jeg så. Benny, hvad... Er hun ikke lige noget for dig? Hvem siger du? Jamen, Partygirl. Partygirl, hvor har vi hinanden? Prøv lige... Ja, jeg tror ikke, hun er på cam. Er du på cam, Partygirl? Jeg var tidligere på aftenen, ja. Hvorfor fanden ikke mere? Jeg aner det ikke. Nå, for søren. Hvad hedder de? Benjamin, han giver dig lige, 30 sekunders fræk dirty talk. Værsgo. Hvad så? Ikke så meget. Hvad laver du på sådan en dejlig aften som den her? Hallo? Ja. Ja, du svarer ikke rigtigt. Jeg hørte ikke engang, hvad du sagde. Hvad laver du på sådan en dejlig aften som den her? Jeg er inde på Party FM og skriver med mine venner og veninder. Det lyder lækkert. Hallo, tiden er gået. Det var sat med ned og nede med dårligt, det var. Tak for lort, siger jeg bare, Volle. Ja. Vi skal have noget mere musik. Partygirl, giv mig et skål. Skål! Skål.